Den tidligere landsholdsspiller Rikke Nielsen har sat gang i bevægelsen Lykkeliga, der på halvandet år har bredt sig til hele landet. Her mærker udviklingshemmede børn glæden ved håndbold og holdånd. Hvordan får man ideen til sådan noget? Fordi det er jo ikke bare lige at bygge op, selvom man pludselig opdager, at der er et behov. Nej. Nej, og jeg har heller ikke selv, altså kun været selv ene kvinde om det, men det startede jo det her med, det startede jo lidt tilfældigt ved, at vi sidder hjemme ved spisebordet, og jeg stadigvæk savner, at Magne også kan gå til noget til mine søskende, og så prøver vi jo at starte her håndboldhold op, og så kan jeg jo bare se, hold da fest, men nu er vi jo 49 håndboldspillere, og så begynder de her håndboldspillere jo sådan efter kort tid at sige, hvem skal vi spille mod, og jeg kan jo bare se, at der ikke er noget, nogen, vi kan spille mod. Og så begynder sådan netværket omkring mig sådan at sige, Rikke, hvis man kan det der i Aalborg, hvorfor skulle man ikke kunne det i Aarhus for eksempel? Det var faktisk Annette fra Stavtrup, der var en af de første, der spurgte om det. Så har jeg har selv en datter med Down-syndrom, så jeg ved, hvor vigtigt det er, at de også kommer ud af huset og får nogle gode oplevelser. Jeg er glad for, at vi er en del af det her med til at støtte sådan her. Og jeg håber også, at det her kan være øjenåbneren op for, at der skal være mange, mange, mange flere steder, hvor at mennesker med særlige behov, mennesker med handicap, får mulighed for at være en del af nogle fællesskaber. Og der kan Lykkeliga og Lykkekop være en øjenåbner for politikere rundt omkring. Det håber jeg i hvert fald. Altså, det er jo ikke særligere. Det er jo meget nemt projekt, forstået på den måde, at det er meget konkret, at finde nogle kejler frem, lave nogle øvelser, der passer til de her børn, lad nu være med at gå op i de her diagnoser. Så det er så nemt at implementere på en eller anden måde. Og så sad jeg sådan lidt og savnede lidt, at der skulle være sådan et lavet, der samlede det hele. Og den inspiration kommer faktisk fra en af vores rigtig gode venner, der også har et handicap med barn, der siger, Rikke, vi trænger sgu sådan lidt til lidt mere lykke i vores familie. Det kan sgu godt være sådan lidt hoved på skru, når man får det her handicappede barn, men det var ikke det, man havde regnet med, og man kommer hurtigt sådan til at fokusere meget på de udfordringer, der også er, og de begrænsninger, der er, og vi trænger sgu til lidt mere lykke. Skal vi ikke lave vores egen liga, siger han så. Og så siger han så, at det skal sgu hedde Lykkeliga. Og det var bare sådan et ord, hvor jeg bare tænkte, jamen det er bare det, det skal. Jamen, det er jo gået fuldstændig vildt over al forventning. Der har jo simpelthen været en stemning uden lige inde i arenaen. Det har været ligesom at være til landskamp, og vi har haft en drøm om at skulle gøre de her børn til håndboldstjerner, og ikke bare håndboldspillere, og det synes jeg virkelig har lykkedes i dag.